Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal. Hold kæft, for har jeg ikke uploadet noget i lang tid. Nu har jeg lige pludselig bare valgt, at jeg vil gerne lave en video. Så lad os bare komme i gang. I har nok set de der beauty vloggers der laver de der, hvad jeg har i min task. Det har Armin også engang gjort, tror jeg. Men nu tager jeg lige og prøver det også. Så i dag skal vi kigge på, hvad der er i min task. Først, der har vi en cap, og der står faktisk Hannibal på. Grunden til at gå rundt med en cap, hvis der nu lige pludselig kommer en eller anden hen til dig og siger, ved du hvad Hannibal, skal du ikke lige med til den her fest, ikke? Og du så lige tænker, wow, mit hår det er fucking fuck. Så tager du bare lige din cap på, og så siger du, jeg joiner lige partiet. Den er vigtig. Og så har vi et par NMD-sko, eller en sko, ikke lige hvor fanden den anden der. Et par sko, det er også vigtigt. For eksempel hvis du nu ikke er træt af lige at gå med dine egne sko. Jeg har ikke sko på lige nu, men hvis du nu er træt af at gå med dine egne sko, så har du lige et par. Måske skal jeg lige have fundet den anden først. Næste ting, der har vi en pistol. Det er også meget vigtigt, hvis der nu er en, der er flabet, som er sådan 4 meter højere end dig eller sådan noget. Der er der bare lige en gun, og så siger du, fuck dig. Bum, så får han en lige i skallen, du. Så det er også vigtigt. Næste ting, det er en hue. Hvis det nu er koldt, for eksempel, så kan du bare lige tage din hue på. Ja, så fryser du ikke mere. Så her, der har vi et bælte. Hvis dine bukser er ved at falde ned, eller endnu en gang, hvis der er en, der er flabet. Så har vi nogle tusser. Nogle rigtig dejlige, fine nye tusser. De er også vigtige at have på sig. Hvis nu for eksempel en, der har brækket armen, ikke? Og han så kommer ind til dig, Hannibal, hvad så? Eller hvad det nu er, du hedder. Jeg har sgu brækket armen, vil du ikke lige skrive på min gips? Det vil gøre mig rigtig, rigtig glad. Og så kommer han ind til dig, og så giver han dig en tus, og så kan du bare sige, ved du hvad? Op i røven med den tus der. Jeg har min egen. Det er også meget nemmere, for så kan du selv vælge farve. Så har vi en oplader. Apple, hvis du nu har iPhone. Det har jeg ikke, så jeg ved faktisk ikke, hvorfor fuck jeg har den her på mig. Men jeg får snart en iPhone. Så kan du bare lige finde en stikkontakt. Så får du strøm. Så kan du ringe til din mor eller sådan noget. Eller nogle af dine venner eller sådan noget, ja. Solbriller. Hvis du nu skal til en eller anden fest, ligesom med kappen, så kan du bare lige tage dem her på, og så kan du se ordentligt G ud. De er jo for helvede gået i stykker, de her. Vi skal snart udskifte de solbriller der. Nå, move on. Har vi noget hårvoks. Det er også vigtigt at have på sig, hvis nu at du tænker, hold kæft, jeg har en dårlig hårdag, og du skal i sko. Du ved, alle vil grine af dig, fordi dit hår det bare ser fucking... Måske kunne dit hår se sådan her ud. Eller sådan her. Så er det godt, du har noget hårvoks på dig, fordi så kan du bare lige sætte det. Nu har vi den sidste ting. En pære. Hvis nu for eksempel, der er helt vildt mørkt et sted, og hvis du ikke kan lide mørke, så vil det nok være åndssvagt at tænde lyset. Men hvis du ikke kan lide mørke, så kan du sætte den her op i loftet eller sådan noget, så kommer der lys, og så kan du bare have det skide sjovt. Ja, så er der kraftedeme ikke mere i min taske. Nej. Det var sgu alt for den her video. Jeg håber, I nød den her video. Jeg nød i hvert fald at filme den til jer. Jeg lover jer. Der går ikke så lang tid, som der har gjort nu, før jeg lægger en video op. Jeg har allerede en masse i tankerne her. Der er vist ikke så meget andet at sige, end I må have det. Pisse godt alle sammen. Hej. Og så glemte jeg lige at sige, at I skal gå ind og følge min nye Instagram. Jeg har fået en ny Instagram-profil. Den hedder Hannidrengen02. Det vil gøre mig sindssygt glad, hvis I lige vil gå ind og følge den. Og så kan I følge mig på de andre sociale medier. Snapchat. Der hedder jeg Hancool 2003. Nu er jeg det pissegodt alle sammen.